We're dreaming in the dark. We are nothing more than dust. Search but you stay lost. We are reaching for. Hep. Sådan. Du er klar. Klar. Og drøg den først. Hep. Ej, det var lige på. Den var god. Den var god. Hep. Klar. Sådan. Klar. Det der, det er en ammoniaktank. Ja. Tak. Der var du heldig, den begyndte at dykke. Hep. Nej, det var fandme lige et enkelt havl, der ramte den der. Ja, men lige i midten. Kom så på med en mere, jeg er klar. Klar. Nej, hvor du bare rammer den perfekt. Nå. Klar. Sådan. Så du det? Stykkerne var små. Jeg kunne ikke skyde anden gang. Nej, det kunne du ikke. Nå. Done. Klar. Klar. Sådan. Åh. Selv brav. Har du det? Nu skal det halvstor. Det er kun her, vi kan stå og fiske. Ja. Jeg har været rundt hele vejen rundt et par gange. Det er ikke rigtig nogen steder. Klokken 10, så giver du slip. Ja. Ja, skal det fint nok. Og så ruller du bare stille og roligt ind. Ja! Jeg kaster den nu. Det kan være, du får meget sjovt. You should take it slow.